Hej til entusiaster. Mit navn er Michael. Hej, jeg er Yao. Og vi er fra Dansk T-Sammenslutning. Vi er taget en tur til Kina, og vi vil gerne vise jer lidt rundt med T-relaterede aktiviteter. Og til at starte med, kunne vi godt tænke os at tage med på det lokale T-marked. Det er det, vi har lige herovre bagved der. Ja, det er en bygning med glasvinduer. Ja. Og det hedder Liu Shan Jiu Cha Cheng. Og det er et lokalt lille teamarked i Taiyangong område i nordøst af Beijing. Ja, så lad os gå ind og tage et kig. Ja. Ja. Som altid, så når vi går på teamarked, så kigger vi efter tebutikker, der er specialiseret i teer, enten fra et enkelt område eller i en speciel type te. Og her bag ved mig, der har vi en tebutik, der specialiserer sig i hvid te. Så det glæder vi os til at prøve. Lad os gå ind. Det vi ser her, det er en white silver needle, som er blevet færdigproduceret for cirka en uge siden. Personligt har vi aldrig nogensinde smagt en hvid te, der har været så frisk. Og det kan også smages, jeg har en helt anden smagsnoter end teen vil have om bare en 2-3 måneder. Her har vi den friske te, den som hun bryggede på. Teen den har nogle asparges noter, lidt grønne noter, som man ellers vil kendetegne ved grønt te. Men den er utrolig behagelig og har en virkelig, virkelig lang eftersmag. Dejlig tyk viskøs te. Den måde, hun brygger te, er lidt anderledes. Det bliver brygget meget langsomt, så vand bliver hældt på kanten, så det når brun af gejvad, mens varm bliver dampet op. Man bløder på toppen, ikke våd i starten. På den måde kan vi er på 4. eller 5. udtræk nu, ja. Og topbladene de er stadigvæk ikke blevet våde. På den måde, de kan have meget ens smag fra starten til det sidste. Måske fra den første udtræk til det tiende udtræk, så smager meget ikke helt så stor forskel, og det kan brygges mere end til en udtræk. Så prøver vi en anden Silver Needle fra 2017. Det er 2 år gammel. De smager helt anderledes fra den friske New Silver Needle, vi har lige smagt. Kvalitetmæssigt, dem der bliver presset til kage, er altid lidt smule lavere end den lyste teblad. Men til gengæld kan det bevare som den søde aroma indeni. Uden at blive meget frisk og grøn, og de har også mere sundhedsfunktion. Den hvide tegave vi smager nu, den har lidt mere fylde end den helt friske vi har her, hvilket også er forventeligt, da den hvide te, den får mere fylde med alderen. Begge teer har utrolig meget sødme. Den gamle tekage her, vi smager, den eller ældre tekage, vi smager, den har en eftersmag af de her små sukkerkrystaller, man bruger til at søde ting med candies. Men den mangler til gengæld, eller den har, jeg ved ikke om mangler. Den har ikke den samme lidt grønne smag, som den helt friske te har. Ja. Hej igen. Vi er stadigvæk i den her teforretning, hvor de specialiserer sig i hvid te. Og her står jeg med en Bai Mudan.
Jeg garanterer for, at der ikke er ret mange derhjemme i Danmark, der har set en Bimodan, der ser sådan her ud. Det er rigtig fin kvalitet. Det er ikke noget, noget der er let at finde hjemme i Danmark. Det her det er også helt ny Bimodan. Hvis du ikke kender ikke så meget om hvide te, så jeg kan fortælle lidt om den forskellige slags af hvide te. Den første niveau kvalitet, top kvalitet af hvide te, det hedder Baihaoyinjin Silver Needle. Det er helt fra den toppen, top knopper, som er meget tyk og fuld af hvide hår, meget meget flot. Og bagefter det er Baihaoyinjin, som er måske både knopper og lidt blader. Og efter Baihaoyinjin, der har vi god mage og sjov mage, som er mest er teblader. Vi er taget tilbage på det tehus, der specialiserer sig i hvide teer. For at smage lidt forskellige, og som I kan se her ved siden af, så vi får lov at smage lidt forskelligt. Vi er nemlig på jagt efter en gave til min svigerfar til hans fødselsdag her om en lille uges tid. Og en af de teer, vi har fået lov at smage, er den her gamle hvide te fra 2010. Og det her det er den ene af de to kager, hun har tilbage, og den her hun har åbnet, for at vi får lov at smage den. Så hun har været yderst generøs. Derudover så har jeg fået lov at smage på den her te, som er en Silver Needle fra 13. Rigtig fin te, som vi har fået lov at smage. Så det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. Så har vi fået et par udtræk af den her White Silver Needle fra 13, og vi synes faktisk, den er en lille smule speciel. Fordi efter at vi havde fået skyllet den, og vi havde lavet det første udtræk, da vi duftede gaiwanen, den har stadig lidt af det, men der duftede den rigtig, rigtig meget af vanilje. Hjemme hos os, der har vi en lille bøt med vaniljestænger i. Den duft, der kom fra gaiwanen, det er ligesom når vi åbnede den, det var virkelig, virkelig meget vanilje. Og i første udtræk, der duftede den tomme kop også af rigtig meget vanilje. Og så efter et par udtræk, der den gået over og duft af wienerbrød fyldt med vaniljekrem. Så det er en meget, meget speciel ting, og jeg tror, hvis man ville, så kunne man sagtens matchen med en dessert. Her har vi de våde blade, og som I kan se, så er det rigtig fin kvalitet. Og hvis vi tager Gongdao Bane, så håber jeg, at I kan se det. Men her der er en hel masse små hår, der er flyttet rundt i, og væsken er forholdsvis tyk, hvilket er dels på grund af, at det kun er knopper, og dels på grund af alderen på teen. Hej igen. Vi har været en tur på te-markedet igen, og vi smagte to lommerne pure. Ja, syv pure lommerne. Ja. En fra 13 og en fra 18. Ja, og de var meget forskellige, og vi kunne rigtig godt lide begge to. Men den fra 13, den var rigtig, rigtig god. Ja. Så der endte vi faktisk med at købe to. Ja. Fordi den også har en lidt sjov historie, udover at den smagte rigtig, rigtig godt. Ja. Det der, det er den fra 13, og ja, men jeg siger, at der er nogle, der står lavmand over på manderi, og så det er lokalt spor Bulang. Bulang er lokal minoritetsmennesker, så det er deres spor. Te bliver lavet fra en mester fra den tempel, der ligger på toppen af bjerg af Lavmanrørbjerg. Så en munke produceret pur. Ja, ja, det bliver plukket og lavet fra munk i den her tempel. Ja, og munkene de laver kun forårsten, så
Og indtil for et par år siden, der har den her purakage, den har været opbevaret i templet. Indtil cirka 2 år siden, der blev sandet til tehus, som vi har lige besøgt. Ja, så. Så vi glæder os til at komme hjem og drikke den og se, hvordan de udvikler sig henover i næste år. For vi har nemlig købt et par kager for at være se. Ja. For at få lidt at nyde de næste år. Vi kan virkelig godt lide det. Normalt har lavmanget en meget bitter og astringent smag, men det bliver sød og meget hurtigt. Den bliver blødere og rundere med alderen også. Og den vi smagte her, den havde stadigvæk en lille smule astringent og bitterhed, som vi rigtig godt kan lide. Vi synes, det gør, at teen er spændende at drikke i længere tid. Ja, og lidt komplikeret. Kompleks. Den unge te, den var noget mere astringent og bitter, men havde stadigvæk sødmen. Men 13'eren tog prisen. Ja. Nu. Hej, vi har lige smagt en meget, meget spændende te her, og det er en vild rød te, som bliver lavet fra nogle vild te-træ. Ejer af et tehus her, hun kommer fra Fujian, og der er nogle vild te-træ fra hendes hjemby. Hun har lavet nogle spændende røde te her. Det smager meget anderledes, fordi det bliver lidt oxideret. Man har rigtig, rigtig meget aroma i, og duft og aroma bliver inde i kroppen rigtig lang tid. Og man kan føle, at der er meget søde aroma efter den anden eller tredje udtræk. Men det smager ligesom nogle slicks. Ja, jeg kan ikke helt placere aromaen, men den er rigtig dejlig, og den minder mig om et eller andet slik eller et eller andet fra min barndom. Den er meget sjov, men jeg kan ikke helt placere det, så det er med til at gøre den en lille smule spændende. Ja. Vi blev fortalt om, at de tendenser i Kina om røde te faktisk ændrer sig lidt lige nu. Det får meget påvirkning fra Taiwan, som man godt kan lide, at røde te eller sort te bliver oxideret meget lidt. Men til gengæld er der mere aroma, mere duft, som blomster, der hænger i din hænger i krop eller hænger i munden rigtig lang tid. Ja, og så synes jeg også, at vi skal have lov at se den fine tebord her. Det er rigtig, rigtig fint. Kæmpestort stykke sten, der er blevet skåret ud. Med bro og træer, der er skåret ud. Ja. Hej igen. Vi har drukket lidt videre, og vi er blevet budt på en rigtig fin danzong. Ja, en fengguangshan danzong. Meget klassisk smag. Ja, den har rigtig fine blomsteraromaer, masser af mineralitet, der gør, at der er en lille smule tørhed til sidst i eftersmagen, hvilket gør, at man har lyst til at drikke noget mere. Ja. Men den her tørhed, den bliver fint afbalanceret af en frugtagtig sødme, mens man har teen i munden. Vi har drukket, hvor mange udtræk? Altså 10-15 udtræk. Ja. Der er stadigvæk masser af aroma i. Masser af blomsteraroma, sødme og den her dejlige tørhed til sidst i eftersmagen. Skal vi kigge lidt på tebladet? Ja. Vi har også fået prisen på den her danzong, og den ligger på lige omkring 3 kroner per gram, hvilket er meget lidt til betragtning af, hvor mange udtræk vi har fået, og hvor meget smag der stadigvæk er i. Vi besøgte også det lokale shoppingcenter, hvor der er åbnet en ny teshop, siden vi sidst besøgte. Den her teshop, den specialiserer sig i grønt te, og her smagte vi blandt andet en rigtig god grønt te fra Emishan i Sichuan.
Den gav en super følelse i kroppen, efter man havde drukket den, men prisen var alt for høj. Måske fordi den har været brugt som gave ved flere statsbesøg her i Kina. Blandt andet har den været givet som gave til Vladimir Putin 2 gange. Så måske er det en af grundene til, at prisen er så høj. Til gengæld så er man mere sikker på, hvad man rent faktisk får købt med hjem, hvis man ikke ved, hvad man skal kigge efter. Tak fordi du så med. Og vi håber, du kunne lide det. Hvis du kunne lide det, så må du meget gerne give os et like og abonnere på vores kanal, så du bliver underrettet næste gang, der kommer en video ud. For der kommer et par mere her fra Kina af. Og så vil vi i beskrivelsen nedenfor, udover den sædvanlige link til DTA, og hvor du kan melde ind DTA, hvis du gerne vil støtte vores arbejde og støtte op omkring teen og teens udbredelse i Danmark, så kommer der også en lille beskrivelse af, hvor du kan finde det te-marked, vi har været på, og hvor... hvor lokaler, og ja. Hvordan du kan finde det. Men vi er ret sikre på, at hvis du finder et andet lille lokalt te-marked, så vil det være cirka det samme. Mm. Så på gensyn, og vi ses næste gang. Hej.